Morten Duncan Rasmussen fik ikke lov til at starte ind. Nu skal vi prøve at se den mulighed her, som kommer til Nando Rafael. Nando Rafael starter med og scorer for AGF i sin debutkamp. Sikke mål af nyindkøbet Nando Rafael. Værsgo Aarhus, her er jeres nye fodboldhelt. Og det er så enkelt, og det er så smukt. Det er bare en 1-2 kombination, og der fik vi dybdeløbet, som det skal være. Han spiller 1-2 med Jeremy White, tror jeg det er. Prøv at se her. Duncan. Duncan kommer igennem. Morten Duncan. Rasmussen. Udligner. 1-1. Brøndby. Indskiftet. Morten Duncan Rasmussen. Han blev rar til startopstillingen, men nu må man sige, at han har vist, han altså har mål i støvlerne. Hans første sæsonmål. Ja, han kan også leve dybt. Det er udmærket. Godt spillet. På en slæbrygge slår den lange, som ellers vil være tvivlsom over for det her forsvar. Kan nu udfordre Nando Indtog. Peter Gavlund! Og sikke et svar fra Peter Gavlund. Han blev sat på bænken af O. Pedersen. Og nu kan han lade sig tiljuble. Og han er ellevild, Peter Gavlund. Og det er forståeligt nok, for han har bragt sit hold foran med 2-1 i den kamp, som AGF måske allerhelst vil vinde i løbet af sæsonen. Altså 2-1 til hjemmeholdet. Peter Gavlund er helten. Og en fortræffelig detalje, det må man sige. Sikke en sparketeknik, han udviser her.